Brendan Urie støtter Taylor Swift på det her nummer, der hedder Need Effect. Det er 12 minutter over 9. Og vi skal jo stemme til Europaparlamentsvalget på søndag. Det skal du nærmest være fanget under en stor sten, hvis ikke det er gået op for dig. Og det kan jo godt være lidt af en jungle at forstå, hvordan ens stemme så bliver lige med indflydelse, når det handler om Europaparlamentet. Herhjemme der er vi jo ellers vant til en stemme på Socialdemokraterne. Jeg tænker, der er jo et ocean af Europaparlamentsmedlemmer, når de er færdige med at vælge alle sammen. Så det betyder ikke en fis, om jeg går ned og stemmer på en lille bit dansk kandidat, der går ned og bliver en dråbe i havet dernede. Men det gør det. Fordi selvom der skal vælge 751 kandidater, så skal der nok blive indflydelse også til de danske medlemmer, siger Anne Mette Vester. Supersonic woman, I do.